Herlev Byskole er vores skole. Det betyder, at vi altid har fokus på det enkelte barn, men også på det enkelte barns mulighed for deltagelse i fællesskabet, sådan så det er fællesskabet, der understøtter det enkelte barn, så det hele tiden oplever at være med og være en del af noget større. Det er en skole, hvor vi tager udgangspunkt i den enkelte og de fælles muligheder til at skabe og udvikle, så vi arbejder med hjerne og hjerte og kroppen igennem hele dagen. Jeg er rigtig, rigtig glad for at være lærer på Herlev Byskole. Jeg er glad for det stærke fællesskab, som vi har på skolen. Det giver nogle rigtig gode muligheder for vores elever. Jeg tror, det giver en stor tryghed til mine børn, at de går et sted, hvor de ikke føler sig overset. De føler sig tværtimod meget set sammen med deres klassekammerater, fordi der er det der nærmiljø. Jeg er rigtig glad for at være lærer på Herlev Byskole, fordi vi har så mange forskellige elever. Og det er med til at gøre det så fantastisk spændende for mig at være lærer, men også for dem. Fordi de kan lære hinanden, de kan se, okay, der er nogen, der gør det på den her måde, nogen gør det på en anden måde. Det er godt at have alle former for elever, fordi alle former for elever kan byde ind til fællesskabet. Og fællesskabet er vores stærkeste fundament. Det at være lærer, det er et meget personligt arbejde. Man giver rigtig, rigtig meget af sig selv, men man får også rigtig meget igen fra både børn og kollegaer. Godt. Når I skal finde på eksempler fra bogen, så gå ind og kig på, hvad I kan huske fra bogen. Er opgaven stået? Ja. Det kan være et smil på gangen eller et kram. Det kan også være, at det lige pludselig går op for dem, at de har forstået en opgave, og så bliver de glade. Malle? Anderledes. At være anderledes. Ja. Vi ønsker at give dem en lyst til at lære. Ham her, han hedder Kubo. Han er en lille robot. Og vi ønsker at give dem en lyst til at være nysgerrig på andre mennesker og på faglighed og på videnskaber og på kreativitet. Så I skal eksperimentere. Prøv det af. Prøv. Herlev Byskole har fokus på faglighed, og det har vi jo gennem vores dygtige lærere og pædagoger. Men det er også en skole, som har et enormt fokus på, at faglighed er andet end bøger. Faglighed er nemlig også kreativitet og nysgerrighed, og det er det, som vi er rigtig gode til. Det, der gør mig allergladest hver dag, det er at undervise og være sammen med mine elever. Ja, i dag skal vi tale om en ny forfatter i det moderne gennembrud, Martin Andersen Nexø. Han går meget op i et særligt type mennesker, som hedder proletariatet. Er der nogen, der har et bud på, hvad det kunne være? Jakob? Arbejderne. Arbejderne, ja. Det er proletariatet. Det er fuldstændig rigtigt. Hvorfor går han op i dem, tror du? Fordi de havde nogle meget dårlige levevilkår. Det havde de lige præcis. Det der med at kunne se i øjnene, når de lærer noget, eller når de simpelthen måske relationelt finder ud af noget sammen. Hvad så, hvis man bliver syg, Malik? Ja, så er der ikke nogen penge. Nej, kan man så få hjælp af staten, ligesom man kan i dag? Nej. Nej, det kan man nemlig ikke. Ind og læs langsomt, roligt, forstå ordene. Der er nogle svære ord undervejs. Slå dem op. Godt, drengt. Det gør mig ekstra glad selvfølgelig, når jeg også er med til at påvirke dem i en retning, hvor jeg kan se, nå, det var det, du sagde der, Simon. Det synes vi, det kan vi godt bruge til noget. Det er det, der er årsagen til, at jeg er lærer.